Hej og velkommen til Rundt om Strik, sådan en lille særudgave i dag. Mit navn er Kim, og på Instagram der hedder jeg Dirty Hands and Clean Stitches med punktummer imellem. Og jeg er gift med Gitte. Det er mig. Det er dig. Og på Instagram hedder jeg Stitch Bits Strik. Også med punktummer imellem. Jawohl. Yes. Og hvorfor vil vi lave en kort en i dag? Det er fordi, vi har været på tur. Ja, det Vi har været oppe ved Ofake til noget formiddags strikke, hygge, café, nørkleri, kræer. Noget, man må andet end strik også. Ja, og det er fordi, jeg har sommerferie. Så vi vil gerne med at lave det i haven. Og så blev vi færdige med det og blev enige om, at en tur derop til noget formiddags strik café, det kunne være mega hyggeligt. Ja, Så der var vi op. det var det. Det var rigtig hyggeligt. Ja, søde damer. Ja, det var rigtig dejligt. Ja. Og i den forbindelse blev lavet et indkøb, og det synes jeg, vi skal dele med jer. Jeg lavede lidt indkøb, og du lavede resten. Så vil du ikke starte, for ellers så bliver vi aldrig færdige. Jo, det vil jeg. En lille pose. Jeg købte for noget tid siden en opskrift op ved Tina, op ved Ofake og Co. Det er det her fra Camarose, som hedder Summer Smock Puff Tea. Den er helt vildt sød. Den er virkelig, virkelig fin. Den har smok i bærestykket, og så har den på færmer. Ja. Og den er oprindeligt strikket i 2 tråde midnatssol, tror jeg den hedder, fra Camarose. Det købte jeg også, da jeg købte opskriften. Og så har jeg faktisk fortrudt farven sidenhen. Den er sådan murstens lær rødlig rosa. Den er flot. Den Jeg er kan godt rigtig lide flot, men jeg har fortrudt den. Ja. Det er fordi, hun har fået nyt garn. Hun har forelsket sig på ny. Jeg havde fortrudt det, inden vi kørte derop, for jeg tog opskriften med, og så jeg er simpelthen nødt til at finde en anden farve til den her. Ja. Så den tog jeg med, og så var det jo et passende tidspunkt at gøre noget ved sin fortrydelse. Så af omveje kom vi til at snakke om, at hun skal til at have noget nyt garn, Ja. fordi at Lana Gatto, som jeg ellers er meget glad for, skal hun ikke forhandle mere. Så hun har taget noget vikinggarn ind i stedet for. Ja. Og egentlig fordi, at hun primært har en mohair at vælge imellem, som er Tilia, men hun vil gerne have alternativer. Der har hun så haft Lana Gatto indtil nu. Ja. Og den skulle så skiftes ud med noget andet. Så hun taget viking ind. Og det kunne jeg jo ikke stå for. Nej, det kan du da ikke. Nej, det kunne jeg da ikke. Jeg har aldrig strikket i vikinggarn. Men jeg skulle bruge 2 tråde til den her Smock Tea. Og det skal simpelthen være en kombi af de 2 her. Ja. Den ene er sådan en rigtig kejle-orange, og den anden er en varm rød-orange. Ja, den er rigtig fin. Ja. Og den er lidt speciel. Den er helt vildt blød, den der. Den er nemlig blød, og det er det næste, vi kommer til. Altså en kombi af de 2 her, det med 2 tråde hele vejen. Den er 70% kit mohair og 30% bomuld. Ja. Så det er noget anderledes, end vi er vant til. Det er silkeblødt. Ja, det er så. Der er ikke noget, der stikker. Der er ikke noget, der er træls. Der er ikke... Nej. Det er jeg virkelig, virkelig spændt på at prøve at strikke af Så 2 tråde af den der. til den her. Yes. Altså, jeg kan jo godt lide at være selvløsende. Jeg er sådan en juletræ på speed. Så det tror jeg bliver godt. Og så skal vi lige se reklame. Jeg fik en rigtig god pris for det her. Ja, det kommer også... Hun har fået garnet hjem. Ja, det er bare ikke på hylderne. Det er ikke på hylderne endnu, men det kommer lige om blik og øje. Det skal jo lægges ind, og hun har det også online og sådan noget. Ja. Så 5 af den orange. Ja. Jo. 5 af den her. Udsalgsprisen, sagde hun. Jeg har lyst til at sige 59. Der er 200 meter i 55, 59, deromkring. Ja. Det var i hvert fald ikke ret dyrt. Nej, det var den nemlig ikke. Nej, rigtigt. Og det er altså den virkelig er lækker. Mega blød. Ja. Så... Og nogle gange, når man har det der med, at man synes, mohairen stikker, det er jo, fordi nogen blander jo en smule uld i. Ja, det gør Sandnes. Ja, til at binde den sammen. Og så kan den altså godt finde på det der stikkeri.
Du skal ikke være med. Nå. Jeg vil sige, i forhold til Tilia, der koster nogen 80 kroner. Og Sandnes, der koster nogen 70 kroner. 78 eller sådan noget. Og så den her til 59, 55, 57 deromkring. Så kan jeg godt, altså medmindre jeg kommer til at ligne sådan et behåret næsehorn. Ja, hvis den fælder helt vildt eller et eller andet, ja. Og det kunne jeg faktisk ikke umiddelbart forestille mig, for nu har jeg siddet og fingeret ved dem hele vejen hjem fra Hammel til fucking Horsens. Der er ikke, altså, der ligger ikke engang noget på bordet. Nej, overhovedet. Den er virkelig, er det en af mine hår, det der? Ja, det er så. Den er virkelig fin. Og det er jo, altså, ja, vikinggarn, det er der nok mange, der kender, men det er jo så mere den her lidt mere eksklusive, hvad det hedder, linje af det, der hedder snore, og den her, der hedder snore eksklusiv. Ja, for der var den almindelige, og så var der snore, og så var der snore exclusive. Ja. Collection. Med 200 meter, 25 gram. Ja, og fuldstændig udskiftelig med alt andet mohair. Så det glæder jeg mig virkelig, virkelig til. Mm. Og den her står fuldstændig for min regning. Nu har vi haft med det garn at gøre før, og jeg har altid kigget på vikinggarn, og synes, det så ud som om, altså det gamle banderole var med sådan en viking, og det ligner simpelthen sådan noget fra 80'erne af. Det ligner sådan en restparti fra et loppemarked. Jeg tror også, der var nogle af dem, der var sådan en norsk fjeldside, et eller andet billede. Jeg synes altid, de har set vildt billige ud i banderole, men de har fået nyt design, og det har virkelig klædt dem mega godt. Det synes jeg. Og det er jo pisse lækkert. Mm. Og vi har altså der viking. Lige så snart jeg er færdig med at ævle her, så skal jeg have slået op til den. Ja, så den ligger, der kommer nok på Instagram her. Ja, alt andet bliver fejet af vejen. Ja. Og så nøjes du bare med at købe det? Ja. Det er helt fantastisk. Det var så billigt. Så dygtig. Og så tjekker. Vil du også være med på videoen? Nej, men så kom jeg jo til at købe, så fordi at jeg skulle være prøvekanin, så fik jeg den her med, som er et opskriftshæfte fra Viking. Ja. Den er bare mega flot, den forsiden der. Er den ikke bare lidt fed? En lille smule spot-inspireret, kan vi jo roligt sige, uden at fornærme nogen. Ja da, men man lader sig inspirere af hinanden jo. Det gør man. Jeg synes virkelig, den er lækker. Ja, prøv lige at vise bagsiden af den her også. Der er simpelthen så mange fine på. Det er virkelig et godt katalog, de har fået lavet her. Ja. Og der er en heri. Mens Gitte, hun sidder og roder der. Der går lige lidt, inden hun får fundet alt det frem, hun har købt, så jeg har god tid til at sidde og bladre. Den her, synes jeg simpelthen bare er vanvittigt flot. Mm. Altså. Jamen, den er virkelig elegant. Ja, det er den. Altså, kan man lige komme til? Ja, den må også være strikket kun i det her. Ja, det vil jeg også tro, den er. Kit Cotton har vi slet ikke fået sagt, den hedder. Nej. 70% mohair og 30% bomuld. Og hvad står der der? Den hedder et eller andet, jeg kan ikke læse på den baggrund der. Jamen, det er ikke, hvad modellen hedder. Det er, det er designeren, ja. Som hedder Amy Lima Vognsen. Ja, den er godt nok. Den hedder Hys. Ja. Og der går 10 nøgler til en størrelse medium. Ja, den er virkelig smuk. Til 59 kroner. Det er jo man jo forholde sig til. Nå, men så er det jo, at Filcolana er jo kommet med det her, sådan, deres nye kollektion. Mm. Som hedder More Women eller sådan noget. Og der er jo samtidig noget, man ikke helt kan stå for. Så der er kommet til at handle ind til 2 ting. Ja. Når ikke man kan lade sig begrænse. Der er en, og jeg sætter et billede ind, og vi lige er færdig med at optage på min telefon. Som jeg ikke kan huske, hvad hedder, men den har nogle vanvittigt brede raglandstykker, hvor der er hulmønster i. Ej, den er virkelig som smuk. render hele vejen ned langs taljen og ned på kroppen. Ja, hvad er de? 15-20 cm brede? De er eddermame brede. Ja, det er de. Og den kunne jeg ikke helt stå for. Og den er strikket i en kombination af Peruvian og Alva. Ja. Og så tænkte jeg, hvad skal der have? Hvad skal du da? Skal der have et bad? Skal der have noget coke? Så det har jeg købt i den her kombi. Og jeg tror måske, den hedder 383. Jeg tror måske, det er den, der hedder champagne, men jeg er ikke helt sikker. Den er sådan lidt... Den er base med et lyserødt skær.
Jeg vil tro, det er den, de kalder champagne. Ja. Så i den her kombi. Og så har Phil Colana endvidere lavet, og det var en af de første opskrifter, der kommer. De kommer sådan en af gangen, en om dagen. Indtil de nogle gange når i bund. En af de første, der kom, var med snoninger på. Der var 2 smalle snoninger herude, og så var der sådan ligesom en stor, Og den er zigzag ind der på gik midten på af, ja. zigzag her. Noget rudeform. Ja, som Tina jo faktisk havde fået strikket op til butikken. Den er bare flot. Ja. Den er virkelig, virkelig flot. Og det er i det nye Mestdale-garn. Ja, og en rigtig lækker vintertrøje. med på videoen. Ja, du må så. Rigtig fin vintertrøje, ja. Nu skal I ikke undre over, fordi det eneste, I kan sidde og se, det er, at Gitte, hun sidder og taler ned i posen. Men der står lige en hund der. Der var han. Her. Der bare. Den var våd. Den var. Hun er ikke helt så bindegal, som hun ser ud. Nej, mig? Nej. Ej, men jeg snakker lige så meget til mit garn, som til mine drenge, og jeg snakker rigtig meget til mine drenge. Ja. Den havde hun fået strikket op. Den med den store ruder der på. Og det var bare fin. Og den havde hun fået strikket op i en blodrød. Ja. Som ikke gjorde den mindre fin. Nej, det gjorde hun ikke. Det var fandme flot. Så jeg er nødt til at kopiere hende. En til en. Stakkels Tina. Hun skal finde sig af mig på min side. Så Mestdale nummer 382. Den er sådan bordeaux-brunlig, vil jeg egentlig kalde den. Ja. Den er jo lavet af 2, så vidt jeg husker. Den er lavet 2 tråde, og den ene er farvet, og den anden er ikke. Ja, jeg tror, det er 2 typer uld. 2 typer, det er sådan der. 2 typer uld, ja. 25% Machamul og 75% Corriedale wool. Ja, og den ene er farvet. Ja, og sagde den, hun. Ja. Så derfor får de det her spil, og det har de faktisk alle sammen. Der er ikke nogen af dem, der sådan er monofarvet. Nej, de er virkelig lækre. Den og så sammen med en mohair følger med tråd, som hedder farve. Ja, den hedder så også 382. Man skulle næsten tro, de var i familie. Ja. Det blev flot i hvert fald. Ja, og den sætter også lige et screenshot ind af. Ja. Så det kommer jeg til. Ja. Og det her kom jeg til. Altså, det var rent kom til. Og det eneste, jeg kom for, det var det her, som jeg ikke vidste skulle være det her. Men bare skulle være noget andet, end det, jeg havde købt. Så. En lille smule damage control forsøgte du. Ja. Det nyttede ikke. Nej. Jeg er godt gift. Det er du. Men jeg har handlet også. Ja, du har så. Og jeg har faktisk handlet så meget, at jeg ikke pakket ud nu. Nej, det er lige kommet hjem. Det er lige landet hjemme. Så den her lige pakket ud her. Første udpakning skal jeg ikke få dig slået dig. Det dufter af ny bil, det her. Det kan jeg allerede dufte nu. Du har jo ikke rigtig en strikketaske. Nej, det har jeg ikke. Jeg har været på lånemarkedet og låne Gittes kurv og alt muligt andet. Jeg har en kæmpe strikketaske. Min Patchwork Co, ja. Men det er jo sådan en rejsetaske. Og jeg er mega fan af redesign, det er Gitte også. Men jeg er fan af ikke at have lynlås. Prøv lige sådan her. Den er jo ligner, ja, den ligner lidt projekt 9. 10, den her. Og så med en magnet op luk her. Så lukker den magnet. Og åben. Og snuptier. Folde ud helt firkantet. Mega lækker, når man på tur. Det må du gerne. Ja. Nå. Jeg skal også sige, jeg tror, at YouTube der tager det andet ned, hvis der. Ja, det tror jeg. Men prøv lige at se. Opbevaring i siderne. Og derovre. Ja, så den er dyb. Det kan jeg vanvittigt godt lide, når det er sådan en stå-taske. Ja. Og trække sine ting opad. Ja. Opbevaring elastikker til pinden og sådan noget herovre. Det er virkelig lækker. Og den bare står på bordet, når du kommer et eller andet sted hen, og så lige trække op og strikke af. Og som siger, ingen skarp kanter, ikke noget. Hvis man sidder og strikker mohair eller et eller andet, og det er sådan en lynlås ting, så kan man godt lige få kartet skidtet. Ja, det kan man. Eller rykket over. Ja. Det er set før her på egnen. Så den er mega lækker, og jeg er så glad ved den. Så min første strikketaske, så det blev mit indkøb i dag. Og måske du lige skulle sige, at du fik 10%. Jeg fik 10%, ja. Og det gjorde vi, det er ikke fordi, jeg ser godt ud. Det kunne godt være derfor, men det er det ikke. Og det er jo heller ikke, fordi jeg var den eneste mand. Men det er jo fordi, vi var med i Strikcafé. Ja. Og
alle, der er med i Strikcaféen. Det koster 45 kroner, så er der te og kaffe og et stykke brød og smør og ost. Ja. Og så er der 10% på redesign, hvis man handler i forbindelse med Strikcaféen. Ja. Så det fik jeg. Så det var helt vildt hyggeligt. Skal vi sige, hvad den koster i øvrigt? Ja, det kan vi da godt. Hvad fordi er det? Jeg kan ikke huske det. Det kan jeg heller ikke. Jeg har lyst til at sige 1200. Der er simpelthen ingen pris Ej, på den. det var dejligt. Den var den. næsten gratis. Gitte har brugt mange flere penge end mig. Det tror jeg, det var fordi, du fik en, der var pakket ind, og ikke Det var der det også, stod ja. i butikken. Jo. Nu er der kun den tilbage, der står i butikken. Ja, Og den hedder den hedder Projekt 114. 114, ja. Jeg synes, Og den der, virkelig, det er Wood Smoke farven. farven, ja. Altså virkelig fint. Den er så fin. Og jeg er vild med deres tasker og deres ting og sager. Ja, Den har en lækker kvalitet. Jeg kan virkelig godt lide den lukning her. Ja. Det er nice. Det kan anbefales, så nu må du have den i brug. Det kan du tro. Jeg har jo i gang med den, jeg aldrig kan udtale. Bare brug. Barbro, ja, fra Knitting for Olive. Mm. Så Ej, det bliver godt. den Jamen, den dufter bare så godt. dufter en ny vogn. Ja, man sidder faktisk og bliver sådan lidt høj af det. Mm. Det er billigere end Coke. Jeg har lige hørt, at Coke er et kæmpe problem i vores lille land og i lille Europa generelt, så er det bedre at snuse til leder. Altså, hvis du skal have en ny lædertaske hver aften og sidde og snuse til, så bliver det også ret hurtigt dyrt. Jamen, duften den holder i mere en dag. Okay. Jeg vil gætte på, at nogle af mine, de ældre, de dufter stadig. Ja. De gamle dufter også. Ja, Ja, vi gør så. det kan klares med lidt Rodolon. Nej, det tager jo alt. Så vil jeg bare lige sige, at jeg har lige fået min tea færdig. Min Shockwave. Ja. Filicolana gratis opskrift. Ja. I 2 tråde af Nina og en tråd håndfarve til flæskekanterne. Den vender vi nok mere tilbage til, når vi laver en rigtig afsnit. Jeg vil bare lige sige det, hvis nu nogen undrede sig, for sidst de så den, var den ikke færdig. Nej. Det er den nu. Så det var lige en lille unboxing video. ja, Og så finder vi noget rigtig snak og rigtig strik og snak om til næste gang. ja da. Mm. Jamen, I må have det derude. Nu er det sidste solskinsdag. Nu bliver det regnvejr, har jeg hørt. Ja, så er det tid til at sidde i sofaen og strikke. Og som vi lærte i dag, der findes flere typer strik. Der findes koncentrationsstrik, og så findes der rødvinsstrik. Ja, rødvinstrik. Det er det bedste begreb, jeg længe har hørt. Ja. Det er, hvor det ikke gør noget, at man oparbejder en mindre promille. Ej, man må godt have en lille bimlems på. Ja. Man kan stadig finde ud af sit strik. Jeg synes faktisk, det var lidt sødt. Ja. Jamen, kan I have det derude, og pas godt på hinanden. Hej hej.